Hej derude. Jeg har lige noget på hjertet, og det har jeg, fordi jeg lige på DR1 har set aftenshowet, hvor at Michelle Hvid har været inde og have en dialog mod Ole Sohn omkring iværksætteri i Danmark. Og først og fremmest må jeg beklage den ikke så skønne udseende, jeg bærer. Jeg har lige været i bad, og det var især, mens jeg stod i det her bad, at mange af de her tanker slog mig. For en af de tanker, jeg fik, det var, at Michelle Hvid blandt andet fortæller om, hvor svært det er at være iværksætter i Danmark. Og det støtter jeg hende faktisk rigtig, rigtig meget i. Jeg er fuldstændig enig i, at det er alt for svært at gå ud og ville realisere sin drømme derude. Men en af de ting, som Michelle blandt andet pointerer, var, at det var enormt svært, når man kom til det punkt, hvor man skulle skrive en forretningsplan. Og det synes hun, at det skulle forbedres. Og til det må jeg bare sige, at jeg er slet ikke enig. Og det er jeg ikke, fordi at det, som er godt ved en forretningsplan, det er, at vi som selvstændige eller iværksættere skal forholde os til vores produkt, vores koncept, den vi er, hvad vi tror på, vi kan sælge, hvad vi gerne vil, vores visioner, vores mål og vores drømme. Og der er enormt mange derude, som det er min påstand, knækker halsen, fordi de netop ikke har sat sig ned fra starten af og tænkt over mange af de her virkelig vigtige punkter. Om hvornår er nok, hvornår tjener jeg nok, hvornår tjener jeg ikke nok til, at jeg skal sige fra. Hvad er mine mål om mine produkter, hvor skal jeg få mine produkter fra, skal jeg have nogle leverandører, hvem er med i min organisation, hvor mange penge forventer jeg at tjene osv. Så lige på det punkt er jeg virkelig uenig med Michelle Hvid her til aften. Men derudover, så kan jeg ikke sige andet end, at jeg virkelig deler hendes bekymring for, at det er så svært at starte som iværksætter i Danmark. Og den deler jeg så stort. Iværksætteri har været inde på mit liv, eller inde i mit liv de sidste par år, og har virkelig mærket, hvor stor en barriere det er, den jungle af tilbud det er, ude i det offentlige og også i den private sektor, omkring det her med at starte op. Så skal man lære noget et sted og lære noget et andet sted, og man aner ikke, om kurserne er ok eller ikke er ok. Og derfor satte jeg mig ned for 1,5 år siden og tænkte, nu laver jeg et kursus for iværksættere, som de kan gå ind ad en dør og gå ud af den samme dør nogle måneder senere og have lært alt det, som der er værd at lære i forhold til at være iværksætter. Så ja, det er for svært at starte op og være iværksætter derude. Men samtidig må jeg også bare sige, forretningsplaner, de skal ikke slettes. Det er virkelig vigtigt. Og nøglen, eller sløjfen på hele den her lange snak fra mit point of view her efter mit dejlige lille aftenbad, det må være, at jeg er fuldstændig enig i, at vi skal have lempet reglerne for iværksætterne derude. Så stem på og støt alle de her mennesker, som kæmper for iværksætteri derude. De får i hvert fald min fulde støtte. Så tak for Michelle Hvid, og tak for alle mulige andre skønne iværksættere, som baner vejen og tør sige deres mening og åbne munden. Tak.